Hej, bøllefrø. Hun er så sød, når hun sover. Du er så sød med dip i hovedet. Altså, da jeg mødte Carsten første gang også, der var han lidt af en flyvebasse. Det kan jeg godt sige dig. Det var han. Der var jeg lidt af en flyvebasse. Han kiggede efter alle damerne hele tiden, ikke også? Men det fik jeg sat en stopper for det kan jeg ikke lide, når han gør. Jeg får ondt i mausen af det, ikke også? Det kunne vi ikke have. Det kunne vi ikke have, nej. Han skal kun kigge på mig. Det burde rent faktisk være rigeligt for ham, ikke også? Jeg er rent faktisk ret lækker. Hun er rent faktisk ret lækker. Så her i foråret, så valgte vi at blinde Carsten. Ja. Brænde begge hans øjne ud med en lodkolbe, og så har han glasøje begge to. Så det er rigtig dejligt. Ja, det er det bedste, der er sket for Carsten nogensinde. Bedste, der er sket for mig Det er nogensinde. det, ja. Tænk, hvis han kører bil med bøllefrø her, ikke også? Kigger efter damer og skulle vende sig om efter dem, og så kører han galt. Så dør baby. Så dør baby. Det er godt, du har lært det. Skattemusen, købte du de der diamondkugler, jeg bad dig om? Ja. Gjorde du det? Gider du ikke godt hente den til mig, ikke også? Og så ryst lige med rumpetten, når du går fra. Det kan jeg godt lide, når han gør. Bliver man ikke lun i trusletten. Tag lige en trakt med, skatter. Jeg er rigtig sulten.